Dansk for tyrkere, lektion 96. O kane peder usanıyor. Han ligger på sofaen. Han ligger på sofaen. Han ligger på sofaen. Kuşlar yumurlar. Fugle lægger æg. Fugle lægger æg. Fugle lægger æg. Anahtar masanın üzerinde. Nøglen ligger på bordet. Nøglen ligger på bordet. Nøglen ligger på bordet. O her zaman kolunu boynuma koyar. Han lægger altid armen om min hals. Han lægger altid armen om min hals. Han lægger altid armen om min hals. Berlin, Almanya'dadır. Berlin ligger i Tyskland. Berlin ligger i Tyskland. Berlin ligger i Tyskland. Düşüncelerimizi açıkça söyleyelim. Lad os lægge kortene på bordet. Lad os lægge kortene på bordet. Lad os lægge kortene på bordet. Kilise köyün ortasındadır. Kirken ligger midt i landsbyen. Kirken ligger midt i landsbyen. Kirken ligger midt i landsbyen. Bu poşetleri bagaja koyar mısın? Vil du lægge disse poser i bagagerummet? Vil du lægge disse poser i bagagerummet? Vil du lægge disse poser i bagagerummet? Evi denize yakın. Hendes hus ligger tæt på havet. Hendes hus ligger tæt på havet. Hendes hus ligger tæt på havet. O kitabı rafa koyuyor. Han lægger bogen på hylden. Han lægger bogen på hylden. Han lægger bogen på hylden. Temel elma ağacının altında çimin üzerinde usanıyor. Temel ligger på græsset
under et æbletræ. Temel ligger på græsset under et æbletræ. Temel ligger på græsset under et æbletræ. Benim geleceğim senin ellerinde. Min fremtid ligger i dine hænder. Min fremtid ligger i dine hænder. Min fremtid ligger i dine hænder.